Hej Al. Der er lige nogle ting, jeg gerne lige vil tage op her, som en del nok har lagt mærke til efterhånden. Så har der været noget internt uro her i det her frihedskamp og frihedsbevægelser og oplysningsgrupper og blablabla, der er derudad. Og det er faktisk med god grund, skal det også lige siges. Og en af de ting, der sker her, det er, at der er folk, der har fusket i det. Og det skal man altså ikke i det her, når det kommer til stykke. Det handler ikke om fusk, altså. Det er totalt røv at gøre. Det er totalt lavmål at gøre og tage røven på folk. Og det er selvfølgelig Frihedsbevægelsens Fællesråd, der snakkes om her. Som havde samlet ind til en annonce, som selvfølgelig er fint nok. Det er ikke selve infoarbejdet, de gør, der er problemer her. Det er selve det, at man havde samlet ind til noget, som også kom ud, men så efterfølgende var der et overskud, som man selv træk ud, uden at sige det til dem, der havde betalt til det. Og det er jo i bund og grund bedrageri af et eller andet art over for de folk, der har betalt. Og det er altså rigtig skidt, når det kommer til stykke. En af de ting i det er, at det er som om, at der er gået penge i frihed. Altså, jeg ved ikke, hvad det er for en vej, det er på vej til at tage. Jeg ser flere og flere bevægelser søge om penge til lønninger, til huslejer og alverdens ting efterhånden. Jeg ved ikke, hvorfor der kommer den glidebane lige i det, men en frihedskamp er altså ikke en forretning. Det handler ikke om, at man skal tage røven på folk heller. Så jeg ved ikke, hvordan folk kan acceptere de ting derude, når man ser det, og når man så påtaler det til nogle folk. Så får man skyld for at splitte, når man påtaler det. Altså i realiteten, så er det jo dem, der snyder, og det er dem, der bedrager, der er med til at splitte det her jo. Det er dem, der er med til at ødelægge den troværdighed og den tillid, der faktisk er brug for. Fordi det hele handler faktisk om tillid. Er der ikke tilliden blandt hinanden her, så er det netop, at det går galt. Og den tillid, den bliver smadret netop, hvis nogle ting, der sker der. Og det er altså trist, fordi det er netop noget, der splitter totalt. Fordi det er jo klart, at vi er nogle mennesker, der er mod fusk, og så er vi sådan set ligeglade, om det er mod systemet eller internt, der fuskes. Ikke? Så. Men når de ting sker, og mennesker, man troede vil sige imod de ting, der faktisk sidder på en måde at forsvare det, eller i hvert fald på en måde spiller et dobbeltrollespilagtigt et eller andet, fordi de påstår, at de internt sidder og siger imod den, mens når man så påpeger det offentligt, som Dan og Karin og flere andre, og jeg inklusiv, har påstået om det, så er det os, der går på i stedet for at gå på dem, der faktisk har fusket og snydt. Og det synes jeg er meget, det er mistillid. Det er ikke noget, der skaber tillid, når det er sådan der. Så det er vigtigt med tilliden her, og med det her, der er de med til at smadre den tillid. Når vi ikke har tillid til hinanden som mennesker, så tager man også røven på hinanden meget nemmere. Fordi så tror vi ikke på hinanden alligevel. Ikke? Så det er en dårlig glidebane. Og det er også derfor, at der er begyndt at gå penge i den. Man ser, hvordan folk samler ind. Og man kan tænke sig, hold kæft, man, hvad fanden sker der? Samler ind. Altså, kampen om frihed er ikke om kroner og øre. Hvis man endelig skal lave et eller andet event og sådan nogle ting der, så kan man selvfølgelig snakke om det. Men nu har jeg oplyst i 13 år på Facebook her i den måned her. Faktisk er det 13 år siden, jeg kom på Facebook. Og vi har lavet mange events her også. Været nogle dele om det, flere om det også og så videre. Og vi har aldrig samlet ind. Hvis vi endelig samler ind, så samler vi ind internt. Os, der laver event. Så jeg ved ikke, hvorfor det er blevet sådan, at man lige pludselig skal til at samle tusindvis af kroner ind til alle de ting, der når det er. Altså, det behøver ikke at være en en stor, flot scene, som om det er på Wembley, man skal stå, eller et eller andet, eller inde på Nationalparken, den anden parken, så fodboldsparken der. Så det handler jo ikke om de ting der. Det handler jo om at komme ud med information. Kæmpe for friheden. Det gør man ikke ved at lyve og bedrage, eller begynde at tro, at det skal være en forretning. Må I skulle lige tage jer sammen, jer der gør det der. Og jeg ved godt, det lytter I sikkert ikke til, men jer, der betaler til det, helt ærligt. Prøv lige at stille jer selv det spørgsmål der, om er det om kroner og øre? Er kroner og øre tillid, når det kommer til stykke?
Hvad er kampens formål? Er kampens formål at skrabe penge sammen, eller at oplyse og kæmpe for frihed? Frihed er ikke noget, du kan måle og veje i kroner og øre, eller i partier for den sags skyld. Der er ikke noget med partier, der er frihed heller. Det er ikke noget, der kan måles og veje på den måde. Frihed er noget, du har herinde. Og her især også. Så den kan du kun afgive selv til andre. Husk det. Og det ser vi også mere og mere af at ske i samfundet, angående alt, hvad der foregår i verden her pt. Folk afgiver gerne deres frihed. Frivilligt. Og det kan kun ske via det her. Så det er ligesom om, at der er gået en kedelig tendens i det her. Hvor at jeg synes, det er ødelæggende. I starten, når man begyndte at oplyse, der var der meget mere tillid blandt folk her. Fordi det handlede netop om information. Det handlede netop om at oplyse folk. Ikke for egen vindings skyld, eller for egos skyld, eller noget som helst. Eller for kroner og ører, og noget som helst i den dur der. Det handlede om at informere sine medmennesker. Når en folk er informeret, er de også bedre rustet. Tag det som det mentale immunforsvar. Der bliver mentalt forsvaret, altså når du oplyser dig, så bliver det rustet. Det kan ikke gøres op i kroner og ører heller. Det handler om dokumentation. Det handler om tillid. Er der tillid blandt hinanden her? Så er der også tillid mere til dokumentation, man kommer med, eller de ting, der kommer ud med. Så, og vi har nok af mistillid i forvejen. Hvor mange tror på systemet her, jer der ser med her? Hvor mange tror på systemet? Der er mistillid. Hvorfor er der mistillid? Fordi de snyder, bedrager og tager røven på folk. Og alle mulige andre grundlag. Så der er stor mistillid til politikerne og systemet ud fra de grundlag. Hvorfor skulle det være anderledes i frihedsbevægelser? Og i alt det her, når det kommer til stykke, det burde jo ikke være anderledes. Så, og det blev jo. Det er ligesom om, det er okay at fuske en lejr, mens det ikke er okay den anden lejr. Det er lidt ligesom rød, blå, blå, rød og alle de ting der. Her er det bare oplysningsverden, frihedskæmperne og hvad man ellers kalder sig derude mod systemet. I deres kamp frihedskæmperne, og også selv, jeg er også frihedskæmper, men i nogle frihedskæmperes kamp, der er det åbenbart okay at snyde selv, fordi det er, at målet er vigtigere. Og så skal man ikke sige imod det. Det splitter. Hvordan tror jeg, systemet har det? De har det præcis samme måde. De kan også gøre en mulig ting, hvor deres mål er mere helligt. Så derfor så accepterer de ting der. De holder også gerne ting hemmelige, eller lukket møder, så ingen får nogen at vide. Det gør de folk også i nogle af de der frihedsbevægelser der. De holder også altid alting lukket og hemmeligt. Så man kan spørge jer selv, er det vejen til frihed? Er det oplysning? Er det åbenhed, gennemsigtighed? Nej, det er stik modsat. Det er det, systemet praktiserer. Mørklægning. Det blev en okay del for nogle frihedskæmpere. Det kan jeg aldrig som menneske gå med til at acceptere. Så det er derfor også, det er min pligt at sige imod de ting der. Og jeg kan heller aldrig acceptere, at der er nogen, der fusker det her. Derfor er det også min pligt at sige imod det her, når det er. Det er ikke noget, der gøres med juhu og nyder det og får at køre nogen ned. Nej, fordi det handler ikke om de ting. Det handler om i princip ærlighed. Ærlighed er lige med tillid. Tillid er kernen i det her. Det er derfor, du også ser, at der er så meget kaos i verden. Tiden er væk. Blandt menneskeheden, mange steder, blandt hinanden. Det kan godt være ikke altid blandt familier og venner og sådan ting der, men blandt hinanden, når vi sidder her på nettet, så er der ikke den store tillid til hinanden, når det kommer til stykke. Og det er der en del af de grunde til, som jeg lige har talt om, fordi at for mange mennesker, der handler det ikke om oplysning og så videre. Der handler det om at dyrke deres eget ego, deres eget penge på, deres eget et eller andet, hvor det er mere vigtigt. Og det er ødelæggende, når det kommer til stykke. Og det er især ødelæggende, at man tager røven på folk, og så især ikke vil snakke om det, og så især benægter det. Selvom det er ude, de har taget røven på folk, men de benægter det stadigvæk i en form, når de snakker til folk. Og også til jer, der påstår at sige imod det,
internt, mens I udadtil blokerer os, eller fjerner os som venner, og så videre, og så videre, og så videre. Fordi vi siger imod det, mens I ikke selv siger imod det offentligt. Altså, man kan ikke komme her og spille dobbeltroller, eller noget som helst. Altså, har man en mening, så må man have den mening, offentligt eller privat. Det her, det er ikke et rollespil. Det handler ikke om rollespil, fordi det er også mistillid. Fordi, hvornår er du den ene rolle, hvornår er du den anden rolle? Så det handler om tillid igen her. Fordi, at hvis du står fast som det, du hele tiden har sagt, du står fast på, eller det, du siger imod, så gælder det jo også privat, som det gælder internt, som det gælder offentligt. Og der kan man ikke spille roller. Det er umuligt. Jo, nogen kan godt. Men så er de ikke sande. De er ikke sande over for dem, de skal oplyse. De er heller ikke sande over for dem selv, når det kommer til stykke. Så det er igen tillid. Selve oplysningen er der som sagt ikke noget galt med mange af de mennesker, der kommer med info og sådan ting. Der, fordi det er jo mange af de ting, vi andre oplyser om også, når det kommer til stykke. Det er bare ligesom om, at der er nogen, der skal tjene penge på den oplysning. Og igen, jeg synes, det er skummelt. Jeg synes, det er trættende. Jeg synes, det er... Ja, det er en skam. Fordi at penge er ikke frihed. Det kan selvfølgelig gøre nogle ting, at man kan annoncere, at man kan lave nogle aktioner og sådan ting der, men det kan man altså også godt samle til internt, når det kommer til stykke. Og hvis det ikke er nok, jamen, så må man sgu bare tage sig mere sammen og lave det mere, og dele det mere, i stedet for at sidde i en lukket kerne, så må man sgu ud. Altså også på nettet, blandt alle grupperne, og oplyse. Og også på gaden, hvis man har mulighed for det. Lav videoer, snak med naboer, snak med venner, osv. Det tager man jo ikke penge for heller, hvis man oplyser sin nabo, gør man? Nej. Så jeg er lidt pissed off over det, faktisk. Fordi det er... Fordi jeg kan se, at det samler en masse mennesker. Fordi de kan love det ene og det andet, så skal de samle ind til retssager. Så skal de samle ind til hjemmesider. Så skal de samle ind til dit og dat. Og det giver jo håb. Håbet har vi alle. Og det er ligesom om, at håbet har været til salg. Og det er ikke bare det her. Det har været sådan en god del år, at folk tyr til der, hvor håbet er. Og det er ganske menneskeligt, når det kommer til stykke. Ikke? Ren logik. Det er vores menneskelige natur. Mennesker har altid haft håb. Det er også altid blevet udnyttet, det håb. Altså, hvis man har en naturkatastrofe, hvor der er flere tusind mennesker, der dør, for eksempel, så er der også nogen, der udnytter det, for eksempel. Så det viser bare, hvordan mennesker kan udnytte situationer. Og det sker altså også i den oplysningsverden her, at der er folk, der sidder og udnytter det for eget vindings skyld, for kroner og øres skyld, for partimæssig skyld, for at få stemmer også, for den sags skyld. Og det splitter. Det er ødelæggende. Det er ødelæggende. Og det er det, man skal forholde sig til. Fordi det er dem, der faktisk ødelægger den tillid. Det er ikke de mennesker som Dan eller Karin, der har oplyst om det, de ting, der er foregået med Frihedsbevægelsen Fællesråd. Det er ikke dem, der splitter. De har gjort deres pligt. Ligesom når mange af jer forlanger, at der er folk, der skal stå frem i systemet om fusk og sådan nogle ting der. Så skal man også stå frem internt, når der sker fusk. Det er logik for burhøns. Så. Men det er ligesom om, at for nogen, der er det ikke sådan. I skal bare vide, det er ødelæggende, det er gang i. Det er ikke os, der oplyser om det, der er ødelæggende med det. Fordi det handler om tid. Og så har jeg hørt nogen snakke om, jamen det kan man fortælle dem, når de først er kommet ind i varmen. Det er det værste gang i livet, jeg nogensinde har hørt. Undskyld mig. Sådan gør man det altså ikke, det her. Altså, man inviterer ikke nogen ind i en klub, og så fortæller bagefter, at der foregår så også lige de der ting, der ikke er så gode. Når der er det sådan nogle ting, man skal oplyse om, inden folk kommer ind, så de ved præcis, hvad de har med at gøre. Fordi igen ordet, tillid. Og hvordan opnår man tilliden? Gennemsigtighed. Er alt gennemsigtigt, så ved folk præcis, hvad de har med at gøre. Præcis, hvad de har med at gøre. Alt åbent. Holder man møder. Alt skal lægges ud på video efterfølgende. Dokumenteres, så godt man nu kan. Men især med video, hvis man holder møder og sådan nogle ting der. Lav video med det. Kom ud med det.
dokumentere det. Hvad snakkes om? Hvad siges der? Hvem er hvem? I stedet for alt det der hemmelighedskrammeri der. Altså, der skal vel ikke opstå en slags Bilderberggruppe i frihedsbevægelsens fællesråd og i alle de frihedsbevægelser, der er derude. At det holder vi internt på lukkede møder, og så er der ingen, der får noget at vide. Jeg ved ikke, hvad for nogle principper man oplyser ud fra, men jeg synes, det er et dårligt princip at oplyse ud fra den måde der. Fordi det er lukkethed. Lukkethed skaber ikke tillid. Det skaber det modsatte. Gennemsigtighed skaber tillid. Og så er det også retfærdigt. Det er retfærdigt for alle. Både den, der oplyses, men også den, der oplyser. Fordi når du er gennemsigtig også, som menneske, så skal du ikke frygte hverken nogen andre derude, eller dig selv for den sags skyld, fordi du ved præcis, hvad din holdning og meninger er. Der er ikke noget med, at du skal spille roller. Du skal stå som det menneske, du er, med dine meninger og holdninger. Og altid for de bedste facts, man kan komme til. Og det er det eneste, der kan skabe den gennemsigtighed. Du kan godt tage fejl som menneske. Det kan vi alle som menneske. Jeg har også taget fejl, når jeg har oplyst til tider. Og især i starten, da jeg begyndte at oplyse, der tog jeg også fejl. Men det er det, man skal lære af, de fejl. Også når det påpeges for en. Man skal også gerne tage kritik til sig, når det er sagligt kritik. Det er fint, det er smukt. Du skal takke dem, der er kritiske mod dig, når det kommer til stykke. For det er en måde, du lærer på. Især at være åben, men især også at være det bedre til at skal dokumentere ting. Det skaber tillid, når det er. Så man kan godt se, at der er mange led i det her. Og det er de led, der er gået totalt ud af skred, når det kommer til stykke, fordi det handler ikke om ægtehed mere. Det handler ikke om sandhed mere heller, så meget. Det handler ikke om troværdighed. Det handler ikke om tillid. Det handler om kroner og øre, og om, at folk skal promovere sig selv for en del vedkommende. Det er ikke alle. Der er mange derude, der oplyser, der gør et rigtig smukt arbejde, hvor det hverken er højre- eller venstrepolitik, eller fordi de skal sidde og score kroner på det. Tak til jer, fordi I ved, hvad fanden det handler om. Smukt. Så ikke lad dem, der splitter, lad ikke dem, der skal have kroner og øre for det, lad ikke dem komme ind og ødelægge alt det her, når det kommer til stykke. Fordi det gør systemet nok i forvejen også. Vi skal ikke have de to fronter her, når det kommer til stykke. Folk skal bare lære at være fuldstændig gennemsigtige. Åbenhed. Hvad laver man? Hvad gør man? Og samler man endelig ind? Hvad samles der ind til? Hvor mange penge er der samlet ind? Hvad er der gået pengene til? Er der et overskud? Og så videre, og så videre, og så videre. Men gør det helst internt, når man kan. I stedet for, at der skal samles 100.000 af kroner af, som der blev med Frihedsbevægelsens Fællesråd. Og det er der sikkert også andre grupper, der kan. Så jeg synes, det er for kedeligt, når der er gået en forretningsmodel i det. Og det er det, man ser. Man ser det også med medgang. Hvor det handler om, at de skal skaffe lønninger, husleje. Altså, det er ikke en forretning, det her. Frihed er ikke en forretning. Altså, nu må man lige tage sig sammen. Det er heller ikke en forretning, jeg skal hjælpe folk. Det burde ikke være en forretning på den måde, når vi snakker oplysning. Det burde ikke være en forretning. Det er ikke noget, man skal betale 200 kroner her, eller 250 kroner for. Eller som nogen gør, også har jeg set, jeg mener, det er Blikker, der laver videoleksikoner, hvor at han sidder og snakker, ligesom jeg gør her, og så tager han penge for dem. Det vil svare til, at jeg skulle tage 200 kroner, fordi I skulle se den video her. Så kunne jeg sende den til jer bagefter, så kunne jeg tjene 200 kroner på hver videoklip, jeg sendte. Altså, nu må man lige tage sig sammen lidt derude. Men især også jer, der er så godtroende. Undskyld ordet godtroende, fordi man er altså for godtroende, når man går ud og betaler for de ting der. For det er ikke noget, man behøver at betale for. Det er noget, du selv kan søge og finde frem til. Noget andre også har postet om mange af de ting, folk snakker om. Gratis, når det kommer til stykke. Så jeg synes, det er helt vanvittigt, at det er kommet dertil. Og jeg kunne faktisk blive ved i timevis med at komme med eksempler på alt det her, hvor jeg synes, det er gået totalt galt, og det er vildt ødelæggende, når det er. Og det er ikke sjovt, og slet ikke i den tid, vi er i.
at der er nogen, der udnytter de situationer her. Fordi de kan se, at der er en masse nyopvågne. Selv mange af de nyopvågne er inde i det, hvor de sidder og tjener kassen på det. Fordi de kender ikke det større spil bagved. Eller er der nogen, der måske ser en mulighed for at tjene lidt kroner på det. Den går ikke, mens jeg er her, skal det lige siges. Og den går ikke for andre heller, ved jeg, som også er imod det der. Fordi som sagt, der er en grund til, at der er den mistillid mod systemet også. Det er, fordi folk stoler ikke på dem. De tager røven på folk, og alverdens kører bare deres solospil. Det skal ikke gøre, at man skal lære af dem. Det er ligesom 1984 er heller ikke en instruktionsmanual. Systemet er heller ikke en instruktionsmanual. Det er en advarsel til, hvordan man netop ikke skal gøre det. Det er det, man skal huske i det her. Man skal gerne netop gøre det modsat af, hvad de gør. Husk på, at de kan starte krig på løgn, og alverdens ting kan de starte på løgne og frygt og alverden ud af. Vi skal gøre det modsatte. Vi skal gøre det på åbenhed, tillid, gennemsigtighed og ud fra de bedste facts, vi overhovedet kan dokumentere til og fra, når det er. Det er det, det handler om. Det handler ikke om, at jeg skal skrive 200 kroner, eller om nogen skal have en stemme. Drop det. De ting der, det er fortid, hvis man gerne vil nyt. Så mange af dem af jer, der garanteret også lige ser den video her nu, der selv stemmer på JFK eller whatever-partiet, derude af Forfatningspartiet og alle de der nye partier, der dukker op. NB, Enhedslisten, Alternativet, Socialdemokratiet, Venstre, Konservative, alverdens partier. Salgstrik for det overordnede system. Så folk tror, de har et håb i stedet. Det er præcis de samme principper, der bliver brugt i frihedsbevægelserne, når der kommer til stykket af mange af dem. Det er præcis de samme principper. Man lukker sig lidt ind i en lille kerne. Man har ikke sin ledelse lidt. Og så er det derfra, det popper nedad. Og så marker alle ret. Enten giver man sin stemme, eller så betaler man hver måned for det. Stop. Come on, man. Come on, people. Det er ikke vejen. Og det var bare mine ord herfra. Og jeg kunne godt have sagt det 100 gange værre. Mere sur, fordi at jeg er faktisk rigtig sur. Men det handler også om at kontrollere ens ejerskab nogle gange. Og det hjælper heller ikke altid. Jeg bare... Blablabla. Så der er mange ting i det her. En ting er bare, at vi skal ikke acceptere fusk, bedrageri. Under, væk under guldtæppe-metoder. Bilderberg-tankegang. Med at man skal holde det hemmeligt, og alverden står ud af. Det er fortid. Nyt skal til. Gennemsigtighed. Tillid. Tak. Fortsæt en smuk dag her. Og husk at nyde naturen. Husk at bygge dit immunforsvar op på en naturlig måde. D-vitamin. Her har vi kildevand. Det er jeg heldig at have. Og så bare alverdens gode urter, grøntsager og alverdens. Det var bare lige sådan, de sidste ord herfra i det her. Og så tror jeg, jeg vil sidde her en halv time efterfølgende, og så bare sidde og nyde naturen her. Men lad bare være, at kameraet har været tændt, og så fjerner jeg mig lige en gang. Husk at være positiv, selvom det er en negativ verden. Det er vigtigt, selvom alt ser sort ud, så er altid tro på, at det nok skal lykkes et eller andet sted. Der er ikke nogen, der kommer og redder dig. Den eneste, der kan komme og redde dig, det er dig selv. Og det er, når du er oplyst. Fordi så ved du præcis, hvad du har med at gøre for det meste. Ikke altid, men for det meste. Det styrker dig som menneske. Hjælp dine medmennesker med at styrke dig. Tjen ikke på det. Udnyt det ikke. Hvis du gerne vil hjælpe nogen, men forlanger noget igen, så er det ikke at hjælpe, så er det blevet en forretning. Lad det ikke ende der, tak. Smuk dag til alle derude. Hej.
fred og kærlighed til alle. Pas på hinanden derude, mennesker. Hej.